Hvis du starter med at sige, hvem du er og hvor du kommer fra? Ja, jeg hedder Frank Strate, og jeg kommer fra Strate Security, som er et vagtfirma, der leverer sikkerhedspersonale. Hvorfor kommer du her i dag? Det gør jeg, fordi jeg kender Rafi, fordi vi har samarbejdet med ham, og fordi at det her, det er lige noget for os. Det er det, vi laver til hverdag. Så det er derfor. Hvad er det, Rafis virksomhed kan rigtig godt? Den kan sætte tingene lidt i system, helt op fra strategisk niveau ned til taktisk niveau, hvor der vi befinder os med, vi leverer jo manpower, og der kan han jo bidrage med uddannelsen af vores personale og sikkerhedspersonale generelt. Hvad er det for måske en anderledes indfaldsvinkel, han leverer til security? Jamen, det er meget modsat den danske indfaldsvinkel, som er det, der går ud på, at alting nok ordner sig, man måske mere venter til tingene sker med at implementere nogle ting. Så her der har man sådan en mere offensiv tilgang til det, og en lidt mere forudseende indstilling til tingene. Og det er nok det, der er brug for rigtig mange steder. Så hvad tager du med dig herfra i dag? Jamen, det er den offensive indgangsvinkel til det, og sådan hele mindsetet og måske en anden måde at tænke på. Tak skal du have. Ja.